Hej. Skal jeg lige bede om kørekortet? Ja. Har du fået noget at drikke i dag? En øl som folk. Ja. Der er jo den her uge, der kampagne mod spiritus. Ja, det har jeg hørt. Ja. Ja. Altså, vi kan jo tydeligt se, at der er en stigning i antal spritbilstop sommeren, og det tror jeg simpelthen skyldes, at om sommeren opholder sig mere udendørs, man er ude og grille, man får noget at drikke, man måske nede ved stranden eller kører tur og så videre. Og i kulturen i Danmark er jo, at man drikker, når man hygger sig og er til fest. Og dermed får man noget at drikke, og så er der nogen, der lige glemmer, at det var måske ikke i dag, de skulle have taget bilen. Ja, altså jo, spritbilisterne er jo en bred varietet af personer. Både aldersmæssig, social status, de køretøjer, det kører i, så man kan ikke pege på en bestemt kategori, fordi de findes alle steder. Så alkoholproblemer er udbredt i hele samfundet. Der er ikke en bestemt type, men jeg vil sige, at mænd skiller sig mere ud end kvinder. Vi har klart flere spritbilister, der er mænd, end vi har kvinder. Så har lige en lille test her, hvor du puster hen imod trakten. Så hvis du har en promille på over 0,5, så får man en betinget frakendelse af kørekortet og en bøde, der er indkomstafhængig. Kommer man over en promille på 1,2, så mister man kørekort ubetinget, og igen så får man indkomstafhængig bøde. Kommer vi helt op over 2,0, så snakker vi altså om frihedsstraf og en ret stor bøde. Langt de fleste bilister er fuldstændig enige, at man ikke skal køre, hvis man er påvirket af spiritus. Og det er den holdning, de også viser, når stopper. De er positive over for at lave kontrol. Jeg synes, vi skulle lave det mere. Jeg kan forstå, at du har fået en enkelt øl. Ja. Prøv at puste hen imod den her, så slår den selv fra. Det synes jeg er okay. Nu har jeg fået en enkelt øl her til fyreaften, men den viste ikke noget. Så jeg synes, det er okay, at man ligesom tjekker både for narko og for spiritus. Altså, det er jo deres arbejde. Hvis man kan undgå noget spritkørsel og lignende, så synes jeg, det er okay. Har du fået noget drik i dag? Ja, vand. Vand? Ja. Skal vi se, om den virker på det? Bare hen imod den, så slår den selv fra. Jamen, fint nok. Det koster menneskeliv, og det er der jo ingen grund til. Så derfor er det fint nok. Yes, værsgo. God tur.